Der er et stærkt politisk ønske om at bygge Danmarks dyreste motorvejstrækning vest om Aalborg. Imidlertid kommer motorvejen til at gå gennem to store topbeskyttede vandreservoirer, flere gamle deponier fulde af asbest, beskyttet natur for blandt andet ynglende strandtudser og restende knortegæs, og med et uvurderligt naturtab af en af Aalborgs bynære grønne perler, øen Egholm. Det her er en serie om nogle af konsekvenserne ved at anlægge en motorvej rundt om Aalborg og over Egholm. Vi har valgt, at vi skal sidde her i den planlagte linjeføring i det dejligste område, vest for Aalborg, ca. 500 meter til Limfjorden. Velkommen til dig, Lisbeth Gjørtfast. Hvad er det, vi skal vide om asbest i forhold til at anlægge en motorvej netop her? Hvis vi først har sagt ja til den her motorvej, så er der ingen vej, vi kan ikke rulle det tilbage. Men hvad tænker du om, at myndighederne på den her måde ikke talesætter asbesten i højere grad? Jeg ved ikke, hvad for en magt, jeg ved ikke, hvad det er for et system, der kører, hvad det er for et magtsystem. Men det er ligesom om, at de ikke, de føler, at det måske taber ansigt. Men det er jo ikke dem, der har gjort det her. Det er jo ikke deres skyld, det. Men det er deres skyld, hvis at de gør det her, så starter vi en ny generationsforurening, fordi at Aalborg Eternitfabrik var en gigantisk fabrik. Det var virkelig en effektiv, stor fabrik, der har sikret sig, at den har efterladt rigtig mange spor i Aalborg. Der står stort set noget i VVM-redegørelsen for den tredje Limfjordsforbindelse, om at den kommer i nærheden eller berører nogle former for deponier eller lossepladser, der indeholder asbestholdigt materiale. Men Aalborg var centrum for produktionen af asbestholdigt materiale i hele 76 år. Og det var jo ikke sådan, at man kun producerede til Aalborg. Nej, man har produceret til hele Danmark, man har produceret ud af landet, altså på verdensplan, er det her asbestholdigt materiale blevet sendt ud, netop fordi det er utrolig stærkt. Og så har man så ikke i tale sat den anden effekt. Men det, der er det centrale i første omgang, det er at gøre opmærksom på, og befolkningen opmærksom på, gøre det politiske system opmærksom på, gøre medierne opmærksom på, at der findes masser, mange, mange, mange tons asbest, som der ikke er beskrevet overhovedet i VVM-redegørelsen. Jeg vil gerne lige sige kort, der er en losseplads, står der nede i Dal, hvor man har placeret motorvejen til at køre igennem. Og man synes også, at man lige vil flytte et Østeråen ind gennem det deponi, så den kommer til at ligge som en makker. Og så skal den løbe videre til ind gennem byen. Det er helt utroligt, at man på den måde vælger at frisætte asbesten ind gennem byens centrum, hvor der er børnefamilier, der kan lege nede langs brinkerne osv. osv. Det har gjort Vejdirektoratet opmærksom på, og det betyder så, at de har flyttet den ud af deponiet. Men det ændrer ikke ved den faktuelle ting, at man åbner et stort asbestdeponi. Og det er ingen, der har orienteret om. Men hvorfor har vi de der deponier? Jamen det var fordi, at der har været rigtig meget affald fra Danske Eternitfabrik i deres produktion. De producerede jo vildt massivt hele tiden, ikke også? Der var virkelig mange, ville gerne have det her produkt. Så alt det materiale, der var, det skulle de jo af med. Så de opkøbte jo også mange gamle grusgrave og så videre, og så blev det bare dumpet. Bare her i Aalborg Kommune er der omkring, jeg tror det er 82 eller måske 85, det er ligegyldigt de tre fra alt til, men lossepladser, og dem har man stort set ikke rigtig overblik over, hvad der er i. Men Aalborg Kommune har jo blandt andet et stort deponi, som ligger nede ved fjorden. Der har de blandt andet på vegne af Dansk Eternitfabrik søgt om tilladelse til at lave et søterritorium. Det var byens darling. Det var en stor virksomhed, der kunne ansætte mange folk osv. osv. Vi kan jo ikke se de små luftbårne fibre. Dem kan vi ikke se. Men alligevel så siger man, dem kan man bare vande. Men hvor er de henne, ikke? Man kan jo ikke se dem. Men det er underligt, at folk accepterer den sætning, vi vander. Der er rigtig mange politikere, der bare siger, de vander bare ord ud gennem munden, ikke? Men hvis at det var sådan, jamen man vandede udenfor, altså når solen kommer. Jamen kan man ansætte folk, der står og vander døgnet 24 timer, eller hvad kan man gøre, ikke? Altså det er en illusion, og jeg kan slet ikke forstå, at en politiker
og også andre kommunale ansatte osv., at de har lært sig selv at fyre den her beroligende sætning af igen og igen. Men det, der sådan fysisk kommer til at ske, det er, at de kommer til, når de anlægger motorvejen, at grave ned i de her deponier, som Eternitfabrikken har anlagt rundt omkring i Aalborg. Ja. Og hvad sker der ved det, at man graver ned i det? Jamen, når man graver ned i det, så frisætter man det jo. Altså, de der deponier består af faktuelle Eternitplader. Og dem kan man jo i princippet sige, dem kan man fjerne. Og så køre til reop ved dem. Det kan man gøre. Man kan grave det ud og gennemlægge det her, og så sige, mens man gør det, der vander man, og man vander, og man vander, og så måske dække det materiale, det område, man ikke skal bruge til med noget. Men vi færdes jo i et springfarligt område, og når der er muligheden for at kan lægge den motorvej andre steder, uden at gå igennem de her deponier, så kan jeg ikke forstå, at man ikke træffer det valg. Fordi alle mennesker fødes med rettighederne til deres eget liv. Og er der nogen, der kan fjerne den rettighed, så er det materialet asbest. Og hvad er det, der sker ved undergrunden, hvis det er, man maler af vander? Ja, altså der tror jeg, så vil lige springe videre ned og fjerne mig fra det deponi ude i Dal, og så gå ned til fjorden langs Limfjorden. Og jeg ved ikke, om alle kender Aalborg, men altså, hvis man forestiller sig, at man står nede ved Egholmfærgelejet og bevæger sig mod vest, og så hele den kystlinje, der går fra Egholmfærgelejet mod vest ud til Hasseris Å, det område der, der starter der et deponi, der hedder Klosterengen. Og det er bare i det deponi, det er det eneste, der ligesom er aktindsigte på. Der var der godt ikke ret mange akter tilbage, det var blevet fjernet ved Aalborg Kommune. Men vi har fundet de fyldeskørende, og der kan man se, at bare i det deponi der er der deponeret 95.000 tons asbestholdige materiale, også noget ciborex og nogle andre ting, men meget, meget, det er et specielt deponi, godkendt til affald fra Dansk Eternitfabrik. Alle de deponier, de har ingen bundmembran, og det er ikke noget, det er noget, jeg ved. Det er oplyst i forhold til nogle akter. Når et deponi ingen bundmembran har, så er der forskningsresultater, der beskriver, at der sker det, at når det regner ned, eller de vander ned, så vil det trække ned i, alting bliver jo ikke liggende. Det vil gå ned i vores undergrund, og det vil medføre samtidig, at den tager nogle asbestfibre med derned, for de er så mikroskopiske, de er hypermobile. Og så kommer de derned, og vi ved jo alle sammen godt, hvor vi får vores drikkevand fra. Og det betyder, at der er meget stor risiko for, at asbestfiberne kommer i vores drikkevand. Og så er det lykkedes systemet at fortælle, at asbest kun er farligt, når man indånder det. Det er klart, at hvis det bevæger sig ned gennem jorden, så er det jo ikke farligt, der er vi jo ikke nede. Men det er bare ikke, det er kun den halve sandhed. Den anden halvdel, det er, og det er der også forskningsresultater på, at hvis man indtager asbestfiber ned gennem spiserøret, så kommer det ned i de indre organer, og der opstår der kræftformer forårsaget af asbestfiber. Men det er jo ikke i talesæt, fordi hvordan kan man berolige folk med det? Det kan man ikke. Man kan ikke finde dem. Man kan ikke sætte et filter op. Og vi ved, at vi har fået oplyst også på Vejdirektoratet, at der findes ingen måde, hvorpå man kan oprense asbest i vandsøjler. Men i alle de deponier fra Hasseris Å, hele vejen ned, helt forbi der ved Norden og Maskinfabrikken Norden og ned til Færgelejet, det er blevet brugt, hvor man har lavet fjordland om til landjord. Og det er simpelthen blevet gjort ved at opfylde med affald fra Dansk Eternitfabrik. Og også nogle steder murbrokker og ciborex. Men i meget, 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 meget stor udstrækning asbestholdige materiale. Og alle de deponier, de har lige præcis det samme kendetegn. Der er ikke nogen af dem, der har en bundmembran. Og det betyder, at de ligger direkte ud til fjorden. Og de står bare, nu har de jo stået siden de startede i 60'erne, det regner, og det sner, og hver gang, så afvander det lige så stille ud til fjorden. Der er ingen, der kan se det. Der er ingen, der kan høre det. Det er der ikke. Eller hvad?
Lisbeth, hvad er det, der driver dig til at undersøge så meget om asbest? Det er, at alle i Aalborg har en eller anden fortælling om, hvor folk mister deres liv, familie, venner osv. Og nu er de der deponier, de står jo og afvander, og der er ikke nogen, der kan gøre noget ved det. Man kan ikke sikre det. Man kan ikke komme ned i bunden af de deponier og gøre noget ved det. Det er en erkendelse, man er nødt til at få med sig. Det vil sige, at vi har i forvejen en meget stor trussel. Hvis vi så går i gang med at anlægge den her motorvej, så vil den gennemgå et område, der ligger, et stort område, hvor det har været autonomt, hvor man via luft eller flyfoto kan se og dokumentere, hvorledes det materiale det er spredt ud til alle sider. Det er informeret ind i Vejdirektoratet. Ud fra de luftfoto, der er, må man jo ligesom sige, jamen der er noget her, vi kan se, at det var virkeligheden. Hvis at den motorvej, så den kommer, så vil den gennemløbe to af de arealer med deres tilkørselsveje og selve motorvejen også. Men når den så kommer længere ud, og den skal ud i fjorden, der er det rigtig store problem. Det er også, altså det er det endnu større problem. Men fordi man ikke kan se det, så tænker man, det går nok. Ude i fjorden skal der graves rigtig meget gytjer væk. Det er altså slammen dernede, og man regner, at de skal faktisk det reop. Og reop er jo et særligt sted for netop asbest. Hold dit materiale, det bliver ikke nævnt. Man sejler det til reop. Man taber 20% i forbindelse med processen. Og med alle de store områder med alt det asbest, der ligger lige under jordoverfladen, nogle steder kun ganske 4-5 cm dernede, der ligger det stille og roligt og afvander fiber ud i fjorden. Nogen vil blive ført videre, andre vil lægge sig i gytjen. Når man så skal grave i den gytje, så tænker jeg, okay, 800 meter længere fremme, der ligger Aalborgs sommersted, fyldt om sommeren med børnefamilier og en lille strand. Børnene kan plaster, og folk de hopper fra vipperne, og hele Aalborg kender Aalborgs friluftsbad. Og det vand, der er der, det kommer lige fra fjorden af. Man kan kun fjerne krabber og tang, så kommer det ind i fjorden. Der er ingen, der ser noget. Der er ingen, der i tale sætter noget. Man bliver ikke engang syge, fordi det går tid, inden sygdommen slår igennem. Hvordan tager myndighederne imod den her viden, synes du? Altså det, som jeg jo oplever, det er, at der er kommet sådan en... når man sidder på magten, så kan man tillade sig at sige hvad som helst. Man kan nægte adgang. Jeg har søgt foretræde i transportudvalget. Jeg har et kvarter til at komme ind og sige goddag, finde min stol, lære og knappen at kende, når jeg skal køre mit billedmateriale og samtidig formulere mig. Det er det, man får af tid. Og det efterfølgende bliver tingene ikke italesat. Man er meget sådan optaget. Det er ligesom om, at man er hævet over tingene, ikke? Jeg håber, der er nogle politikere, der siger, at det her, det kan ikke gå. Vi er nødt til at stoppe op. Nu må vi tage os sammen. Det er jo ikke vores skyld. Vi gør det her om. Der er nogle andre muligheder. Og det handler jo dybest set om, at man kommer 7 eller 8 minutter hurtigere afsted, ikke? Og hvad er det sat op i forhold til livet? De skal jo også vide, at de også har jo også risiko for at blive ramt af det, ikke? Så jeg må bare sige, at et demokrati, der tilsidesætter det bedste liv for landets folk, de har jo spillet fuldstændig for lidt. Vi har som land har spillet for lidt, hvis vi gør det her.